Jeg vil klart anbefale, jeg ved ikke om I kender ham, en dude, der hedder Conor McGregor. Kæmpe, kæmpe, kæmpe inspirationskilde for mig. Han har ikke noget med musik at gøre overhovedet, men han er virkelig, virkelig... Du ved, han er sådan en gut, der bare, selvom han ikke har haft noget som helst, så har han troet på sig selv og tænkt, at han var det bedste inden for det, han er, altså det som han fokuserer på. Og han gør det på sådan en måde, som det ikke... Det er ikke altså, han er arrogant, men på en sjov måde. Altså noget, som folk synes, det er sjovt, og det... Du ved, han joker med det, men alligevel mener han det. Så det er det, han sætter sine mål op, sådan som man gerne vil have det, og så gør han det. Og han siger, han er heller ikke bange for at sige det højt. Sige, at prøv at... Jeg bliver double champ. Han er inden for sådan noget, der hedder UFC, sådan mixed martial arts. Han siger, at jeg bliver den første til at være double weight class champion. Og det han så gjorde, det gjorde han i november. Og det sagde han for 3 år siden, at han ville gøre. Så ja, han er virkelig, virkelig, virkelig. I skal gå ind og tjekke hans interviews ud og konferencer og alle de ting. Jeg tror, det vil være godt for alle sammen, som gerne vil opnå noget inden for et specifikt emne, eller hvad man siger.